Kira, hvordan laver man pandekager? Det ved jeg ikke. Sådan der. Velkommen til Spise med Færk. I dag skal vi lave pandekager, og vi skal bruge sukker, salt, mel, skål, hånd, æg, bananer, nej, øl, sølvet, og ikke i maden selvfølgelig. Det var Spise med Færk. Nu er reklamer. I skal tage og købe syltetøj! Velkommen til Spise med Færk. Så er vi gået i gang med at piske panden. Vi skal også bruge salt. Hvor har faktisk skal den her ikke bruges. Hvor mange æg er det, der skal til? Er det ikke 3 eller 4? Er nogen, der kan finde ud af at slå æg? Ja, dig. Ja, dig. Hej. Jeg skal lige have trøjet. Så, nu skal vi bare lave det. Der skal flere i. Nej. Vi skal lave den første pandekage. Åh, der er meget smør i. Ej. Det er spændende. Ej, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal gøre mig selv. Du er i køkkenet. Nå, sæt. Ikke den der, det er Kira, der er dårlig. Det er ikke mig. Hold op. Det er Kira. Det er mig, der. Hør op. Det er Kira, der er dårlig.